Ej. Det er akavet. Okay, vi er stadig i gæld, og den skal vi ud af. Så jeg ved sgu ikke lige helt. Vi skal finde en eller anden måde at komme ud af det på. Det har vi stadig ikke fundet. Hvad hvis vi skriver på Twitter? Jo. Jeg søger arbejde. Ja. Ja. Jeg søger arbejde. Jeg ved ikke lige helt, hvad der var med at skrive. Jeg søger arbejde. Jeg vil gøre... Ej, åh! Jeg vil gøre alt for penge. Parenthes alt. Æd en snegl for en 20'er. Det ved jeg ikke. Jeg vil æde alt. Jeg vil gøre alt. Jeg vil bare have penge. Jeg skal bare ud af gæld, for helvede. Strip for en dværg, om du får en 20... Hvad? Ej, hvad? Hvem fuck? Hvem ligger også en vandtøn midt på vejen, mand? For helvede. Midt på motorvejen endda. Ej, jeg gider ikke sådan nogle store biler. Der må sgu være nogen. Den der. Det er en lille bil. Som der ikke stopper! Oh, fuck! Hvad? Hun tager bilen tilbage. Nej! Hvad? Nej! For helvede. Så tager der bare hende deres bil. Det skal ikke være det. Altså, vi kunne stjæle biler, men det er bare røvsygt. Jeg vil hellere sådan lave noget arbejde for en eller anden. Prøv at overveje, hvis jeg er sådan legemorder. Jens legemorder. Kunne I forestille det? Kunne jeg faktisk ikke rigtig. Stop. Hvor er vi henne? Stop, hvor er vi henne? Oh, for helvede. Stop. Stop en gang. Ja, stop det der, du er altså din ven. Stop en gang. Ud af den bil. Ud af den bil, når jeg siger det. Ud af den bil, nu vi siger det nu. Kan en du give mig en god grund til, at jeg skal gå ud af bilen? Ja. Din rode er smadret. Jeg kan stykke ned i halsen på dig. Ud af den bil. Er der en rode lige her? Er der ikke? Nej, den er smadret. Nå. Den er sgu ikke smadret. Åbne hænderne. Du kommer bare med mig, gør du? Han snød mig. Det var ikke smadret. Vil I sidde den godt nok på? Ja. Er du sikker? Ja. Der skulle ikke ske der noget. Jo, men den sidder fint nok. Tag din der bil og kør rundt og find nogle gidsler i. Ja, ja. Altså, hvis du finder nogen, så sig til. Jamen, hvad hedder du her? Hva? Hvad hedder du? Jeg hedder Jens. Hvad så Jens? Hvad så? Hvad hedder du? Det vil du ikke vide. Nå. Vil du vide, hvad vi hedder? Ja. Ham der hedder foran, han hedder Fuck. Og ham der hedder, og jeg hedder dig. Det er sådan et udenlandsk navn eller hvad? Ja, lige præcis. Ah, okay. Er du kommet ned til bilvejen, han er dig hernede? Hav fælder. Er du hernede eller hvad? Løb! Dig der derinde, løb! Nå, jamen så sidder vi her. Kan tænde radioen, det kan jeg ikke. Hej, det giver også dig. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Han prøvede at advare dig. Jeg prøvede faktisk at advare dig. Det er helt over dig, der gav mig en scooter, var det ikke? Kan jeg godt være. Ja, hvad så? Vi er på vej op. Vi har to gidsler nu. Kom der nu. Jeg har betaling for det her, for jeg viser sådan lidt mit arbejde. Hvad arbejder du som? Jeg har ikke noget arbejde. Jeg vil bare se, om jeg kunne få penge. Nå, okay. Jamen, fuck, det er dig derinde. okay, super. Au, for helvede! Ej. Nej, du skal komme om til mig. Kom til mig, og så stiller jeg der. Jeg kunne lige få noget drik, eller hvad? Ja. Jeg kunne... Og hvor er min Fanta? Jamen, den får du. Det er godt nok, det tager lidt tid. Sæt dig ned. Du er dum, eller hvad? Nej. Gå derhen. Jeg vil have min Fanta. Hold kæft, du skrald jo. What the fuck? Det Panzer, det siger du da ikke. Der kommer en helt sort bil op mod os. Du er racist, eller hvad? Nej, vi kører selv en sort bil og en grå bil. Nå. Hvad siger du? Hvem kommer? Jamen, så ligger hun også den pistol der nu. Mange tak. Hvad er krav? Vi vil gerne have frisk passage. Ja. For os, og så ham derinde også. Vi vil bare gerne have frisk passage for dem her. Bare fuck ham derinde så. Seriøst? Ja. Vi går igennem alt det her lort, bare for at give op. Gjorde du? Undskyld. Jo. Hvad tager I at gøre, så? Dem begge. I har tager de dem ikke bare? Ej, nu regner det. Hvis vi ikke bare trække tiden til, et lyn slår ned i dem. For helvede. Okay, er du klar? Du løber. Gutter? Kører de alle sammen? Hej! Hey. Du er der anholdt mig. I har ikke engang. Har I steps på det, hva'? Det har du ikke. Ja, jo. Nå. Kan du huske mig? Ja, det kan jeg godt. Du er der nakket min bil. Jo, yeah. Fucking nar. Ah. Så må du have et, så må du få dig et kørekort, jo altså. Ja, det er selvfølgelig ikke nok. Lad os køre 15. Ja, lad os køre 15. Nej, Jens, nej. Hva? Så I giver ikke et lift? Mener I det? Jeg mener det. Mester, han giver ikke et lift, det sagde han lige. Nå.
Så står vi her. Nå, hvem var det, der ringede til? Du har 29 et eller andet, der ringede til mig. Det var sygt irriterende. Hallo, det er Carlos. Hej. Hvorfor ringede du til mig? Du har ringet til mig. Nej, hej. Jo, du har. Hvorfor er du så sur? Nej, hej. Jo. Nej. Ja, du har ringet til mig to nej, gange. Nej, jeg har... Carlos, jeg gider... Er det telefonfis det her, eller hvad? Nej, jeg ved ikke engang, hvad du er. Synes du, det er sjovt, eller hvad? Nej. Og spille min taletid. Er det fordi, du er slås, eller hvad? Ja, det kan vi da godt. Jamen, det kan vi godt. Hvis du, altså, hvis du tror, det er sjovt her at grænde og spille min taletid, så kan du godt møde op og... Hvor er du henne? Jeg er Yellow Jack. Ej, for helvede, det er lige kørt. Ja, jeg kommer... Jeg vender om. Hvordan ser det ud? Så jeg ved, om jeg skal smadre. Jamen, jeg går i rødt og sort tøj. Ja. Og jeg er med i Mafiaen. Nå. Jamen, Carlos, det var også bare en joke, du ved. Det var fordi... Det var også bare, altså... Du ved. Ja, det er okay. Ja, og altså... Og det er mig, Mark Flake, du snakker med. Jamen, det kan jeg godt høre. Ja, du kommer ikke efter mig nu, vel? Nej, vi er ikke efter med dig, Mark. Nå, okay. Nå, jamen, Carlos, det er bare fordi, at det... Fuck dig. Okay. Skulle jeg sige fra alle de andre... Jens, jeg hedder Mark. Det er godt med dig. Hvor er du henne? Ja, hvor du henne var? Yellow Jack. Nå ja, det har jeg spurgt om. Det var ikke det der. Jeg håber ikke meget fint lige efter mig nu, fordi da jeg sagde det der. Det ville ikke være så godt. Har en radio? Hvad kan jeg bruge den? Eller, det er et dumt spørgsmål. Hvordan bruger jeg den? Altin Russi. Altin. Fandt det for navn. Hvorfor ligger der ingen døde der? Hvor er du? Det kan være, vi får et arbejde nu. Hvis han siger Yellow Jack nu, ikke? Palito, okay. Han er i Palito. Så kører vi derop. Det kan være, vi lige skulle tage den af bil, faktisk. Den er nok lidt hurtigere. Hvad? Ja, okay. Fuck, den er hurtig, den her. Og den larmer slet ikke. Jeg ser lige, hvad han har skrevet. Det kan være, han har skrevet eller noget. Nej, det har han ikke. Han har slet ikke skrevet noget. Okay, vi skal til Palito i hvert fald. Vi skal op og arbejde for Altin. Altin Russi. Russi. Nej! Nej! Hvorfor? Ikke bedre end forventet. Kører jeg selvfølgelig ikke videre i den her. Oh, for helvede. Ej, jeg tilder seriøst. Er der ingen biler? Jeg kan ringe efter en taxa. Jeg ser lige. Der er ikke nogen taxa. Så gider jeg ikke at ringe. Ja! Ja. Jeg vidste min plan ville virke. Jeg vidste det. Åh, godt den ikke er låst. Det er ægget. Nej! Nej, okay. Kør ind her. Nej, kør ind her. Og så ud af bilen. De kan ikke bevise det mig. Jeg står bare her og spiller på min mobil. Yes. Står bare her og spiller på min mobil. Yes. Åh, oh, det virkede. Nå. Er der problem? Nej. Hvad er der kan køre ned i den sorte indgård dom? I hvad? Den sorte bil om på hjørnet. Nej, jeg har... Hvad for en? Jeg har ikke noget kørekort. Og derfor kan man godt køre bilen. Nå, nej, det var ikke mig. Og du bare kom hurtigt ud, du har lige været gissel for 5 minutter siden. Jamen det er rigtigt. Jamen jeg så den godt flyve forbi. Okay. Ja, okay. Jamen det er ondt. Yes. Hvilke, så gør den lige her, eller gør den til venstre? Jamen den drejede til venstre lige der. Okay, vi kan køre der nok ikke. Yes. Ja, det virkede det der, hvad fuck? Fandme i orden, den er også lige der. Fuck hvor dejligt. Fuck, hvorfor er det så lyst lige nu, synes jeg. Ja. Jeg tror det er her, jeg skal mødes med ham der. Hvad fuck er der sket med hans bil? Nå, det er maling eller hvad? Nå. Ned på knæ. Hvad? Ned på knæ. Altid, men bare forhold dig helt ro. Politiet er lige herinde. Vi skal hurtigt ind i en bil. Nå. Altså, jeg ved, hvis politiet finder ud af det her, så ved jeg, hvem det er, der har sagt det altid. Du, jeg skulle ikke noget med til det, mand. Det er da dumt at skrive over Twitter. Du får en 50, hvis du sætter mig af her. Nej, virkede det? Det virkede! Nå. Så. Nå. Jeg troede det virkede.
Nå, gutter, sagde I ikke eller andet med politiet, det var for tæt på? Skal vi ikke bare sige, at det bliver en anden dag i det her? Nej, det skal vi ikke. Hvorfor stjæler du min gode vens motorcykel? Har jeg stjålet en motorcykel? Hvad stjæler du så? Nå! Jamen, det er sgu da fordi, jeg begyndte at tæske mig mit Batman. Hvad fanden skulle jeg gøre? Og så blev du skudt efter. Ja. Hvad fanden, igen, hvad vil du have, jeg skal gøre? Skal jeg bare stå og dø, eller hvad? Hvad havde du gjort? Fortæl mig, hvad du har gjort. Helt bundærligt, hvad havde du gjort? Ja, jeg... Lad være med at slå igen. Yeah. Igen. Bund, kom med en bundærlig forklaring. Hvad havde du gjort? Hvis der er tre mennesker, der begynder at løbe efter dig, han slår dig en gang, og så slår du igen, så slår han igen, og så tager du hans motorcykel. Nej, det var ikke det, der skete. Han slog mig, så slog jeg igen. Og så slog han mig, og så kom der sådan alle hans venner løbende med bat og alt muligt. Altså, jeg har ikke sådan et til politiet. Det er jeg ikke, du ved. Jeg er sådan... Okay, hvorfor du så lige pludselig skiftet tøj og alt muligt? Skifter du ikke tøj? Du går måske det samme. Altså, lige efter du har været inde på PD. Jeg har fået at vide, at du skal bruge vores navn. Til hvad? Det er jo ligesom... Ja, Mark. Ved. Jamen, jeg ved jo selv ikke, hvorfor jeg skal bruge jeres navn. Hvorfor spørger du så? Nå, til Mark. Nå, det var fordi, jeg ville sgu da gerne vide, hvem vi var. Ja, det er klart. Vi er mafian. Ja, sådan, du ved, jeres navn. Jeg har da sagt til dem, at der var nogen, der var efter mig. Men altså, jeg er jo ikke kommet med noget navn. Okay, så du har lige indrømmet, at du har snitchet til politiet. Du har bare ikke sagt, hvem. Ja. Men du siger, du har sagt til politiet, at der var nogen efter dig. Og du har lige sagt, ja. Og du har spurgt Mark efter vores navn. Ja, jeg kan godt se, det ikke ser særlig godt ud for mig. Du kan godt selv se, hvor den lugter, ikke? Jo, det ser ikke særlig godt ud for mig. Så du kan lige så godt bare være ærlig nu og så sige, har du snitchet til politiet, har du ikke snitchet til politiet? Ja, måske lidt. Ja, det er klart. Kan du godt lide bly, egentlig? Bly? Det er det. Bare skyde ham. Nå. Fyld ham med bly! Fuck it. Ja, I kører bare væk, jeg har ikke noget på mig. Kør! Hun bliver sur, hvis jeg rækker folk til hende. Nej, det gør jeg ikke.